Staff, hvordan ser du frem mod den her opstart, hvor der også på målmandsposten bliver nulstillet? Ja, det er fint. Det glæder mig til at give den gas. Nu fik jeg jo lidt blod på tanden i forhold til at spille nogle kampe her til sidst, så det vil jeg selvfølgelig fortsætte med. Så det glæder mig til. Vi kommer ikke helt ud om, at som du også selv siger, leverer godt her de sidste par kampe af efteråret. Har du gjort noget ekstra for at bibeholde den form? Ja, det handler om for mig, det er sådan en pause her at få koblet fra og nyde min ferie og slappe lidt af, så jeg ved, at jeg er klar, batterien lige ladet op til, når jeg starter igen, og så komme tilbage i en fornuftig form, og det er også sket ligesom de 17 forgangne år. Så det er gået, som det plejer, og jeg føler mig klar og føler mig fit, så det er dejligt. Alexander Jovanovic, how do you look forward to this preseason? I really look forward to start this season. We have now few more games before the first official game against Omro. I'm looking forward to play these friendly games and to prepare myself for the games. What is the status about your knee? Now I am 100% for sure. I already make a few trainings here at Fredenschwang, and now I'm ready. What does it mean for your motivation that the competition between your keepers is equal right now? I respect Staff, of course. Staff is legend of this club, but I respect myself. I believe in myself, and if I will give my the best for sure. My job is to give 100% every training, and we will see. But I'm calm, you know. Det at både dig og Jovanovic er 100% klar her til den her opstart, giver det en ekstra motivation nu, hvor det måske er lidt surt med fysisk træning? Det ved jeg ikke, om det gør. Altså det, nu har man jo prøvet det nogle gange. Altså det handler jo bare om at stadigvæk at være klar, uanset hvordan der vil ledes. Men altså, det er jo selvfølgelig klart, at nu er der noget at spille om, men det synes jeg nok egentlig altid, der har været i opstart. Der har man altid forsøgt at give den gas og gøre sit bedste for ligesom at byde sig til. Så det bliver der selvfølgelig bare mere af nu.